det rigtigt noget, ikke? Ja. Okay, hvor er I på vej hen, dreng? Men er du ikke bange for ender? Fuck ender, jo, jeg er bange for ender. Fuck ender. Fucking ender. Det er farligt. Ja. Er du meget nervøs for at komme ud af ender? Ja. Fucking, det gjorde mine fingre af. Tror du, du kan overvinde din svaghed? Jeg ved det ikke. Fucking ender. Det er det her. Lige vi har den nervøse område nu. Ja. Fuck. Ender. Fucking ender. Ja, det skal jeg ikke gøre. Dreng, hvad har I det nu? Hør enderne. Og snart slut. Snakker om, nej, jeg er bange for ender. Fucking ender. Og Hey, måger også. hvordan har I det nu, dreng? Er I meget nervøse? Ja, jeg er så nervøs. Fucking ender. Tror I kan overvinde jeres frygt? Ja. Ja. Måske. Tror I, vi går så langt, så I kan nå at få? Og så blev min mor og far skudt i sådan en bag en gang af en måge. Nej, and. Det vil sige, at anden skid simpelthen på din mor og far, eller hvad? Nej, skød den. Skød den. Okay. Er det okay? Hvem er at være sur? Ja, jeg er ret bange. Og nu så ikke en dag, der er ikke så fra. Kan jeg være. Ser på de 2 kroner? Jo. Ja, fortsæt. Jeg er bare rigtig bange for ender. Du skal overvinde frygt. Nej, vi kan klare det her. Det ved jeg sgu ikke. Gør det lige igen. Plads. Du skal stå sikker, for den er vant til at det. Hvor det ender, vi skal sådan det. Det er så sygt, det ikke gør noget. Nej. Er I også bange for de flyvende måger? Er I ikke bange for dem? Dem er jeg også lidt bange for. Nå, du kan ikke gribe i luften. Okay. Den er fint at være noget helt utroligt for mig. Fordi nu er jeg ikke bange for ender mere. Det er jeg heller ikke. Ja. Min frygt for ender er blevet helt kureret. Nice. Very nice. Jeg vil ikke se, hvor bange jeg har taget med den. Ja. Fordi det skulle mine forældre af. Den tog så.